Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video på Woody og Truckers kanal. Jeg er lige hoppet udenfor, for Max han er indenfor, og han skal ikke vide, hvad den her video den skal handle om, i hvert fald ikke endnu. Det er nemlig sådan, at den her video det er endnu en video i serien, hvor man overrasker hinanden, og i dag vil jeg overraske Max. Jeg ved ikke, om I har bemærket, at Max han rigtig godt kan lide at bare sådan at gå i mørkeblå og i sort. En lille bitte smule kedeligt tøj. Og har I også bemærket, at hans hår her på det sidste er blevet lidt langt? Ja, Mutti hun synes, at Max han trænger til at blive klippet. Han trænger ganske enkelt til en makeover. Første stop, det er ved frisøren. Hej Maxe. Godmorgen. Du får dig en Nutella-mad. Jamen jeg har fået ud af, at jeg skal ud af døren lige om et kvarters tid, hvor jeg ved ikke, hvad jeg skal. Så derfor så skal det gå lidt hurtigt, jo. Ja, er det ikke spændende? Jo. Du aner overhovedet ikke, hvad du skal. Nej. Sidste gang var du jo dyrepasser for en dag, så det er spændende at se, hvad du så skal i dag. Ja, jeg har det ikke. Men der er noget, jeg gerne vil starte med. Jeg vil gerne lige have et billede af dig. Det skal jeg nemlig bruge senere i videoen. Sådan, tak. Jamen, så tænker jeg, at vi skal komme afsted. Og vi skal køre i Truckers bil. Fordi Mutti's bil er på værksted. Godt, det er mig, at køre den. Det er virkelig ånederen. Jeg kan meget bedre lide at køre min egen lille bil. Så sidder vi her på vej mod Kolding. Jeg ved ikke, hvad der skulle ske i Kolding, nej. Men, hvad synes du om din frisyr? Den er da fin nu. Første stop, Max, det er ved frisøren. Nej. Hvorfor? Fordi du lige skal klippes lidt. Og jeg har faktisk også bestilt tid til, at du lige skal farves lidt. Nej. Jo, du skal have blå striber. Mor, jeg ved godt, det ikke passer, så hvad er det, vi skal? Max, du er faktisk mega, mega heldig i dag. Fordi i dag, der skal du simpelthen have dit kreditkort i 24 timer. En makeover! Jeg synes, at Leila hun har sagt til mig, at du gerne vil have lidt lysere hår. Nej. Så dit ønske er hermed opfyldt. Nej. Så jeg tænker, du skulle have nyt tøj. Yeah! Du skulle have nyt sko. Yeah! Måske en ny ørering. Kæmpe guld ørering. I hvert fald så lover jeg, at jer, der ser med derude, I kommer til at se en helt ny Max, når den her video den er slut. Yeah! Nå, Max, kan du fortælle alle sammen, hvor du sidder henne lige nu? Søren. Er du spændt? Ja. Jeg ved ikke engang, hvad jeg skal have. Altså, i hvert fald så tror jeg, vi skal sige til ham, at han skal finde på noget helt nyt, som du aldrig har haft før. Okay, det ved jeg ikke. Det skal bare, jeg siger bare til ham, at det skal bare se godt ud. Ja, han kan vælge, at det skal bare se godt ud. Det kan være, du skal have sådan nogle, du ved, der er nogen, der har sådan nogle striber. Nej. Hvad? Et lyn her. Et lyn? Måske. Hvad farve vil du have, Max? Jamen, det skal vel være lidt lysere, kan jeg forstå. Og så angående klipning, der ved jeg ikke. Der kan du være kreativ. Nå, men imens Max han lige bliver klippet, så kan Mutti jo få serveret kaffe og chokolade. Bliver trukket lidt misundelig, når han ser det her, men det var faktisk ren hygge at være med Max til frisøren. Så røg hår der i siderne. Ja, jeg har fået sådan en halv hanegang. Bare rolig, klipningen er ikke helt færdig. Det pyntet ret meget, det der, Max. Klar til striber? Eller reflekser? Ja, reflekser. Det har jeg aldrig prøvet før. Lige kommet ind i varmen. Det ser jo vildt ud, det her. Det er jo også en kæmpe proces, Max. Mm, altså, jeg ved, jeg er ikke engang helt sikker på, hvad det er, jeg får lavet lige nu. Nej. Stadigvæk. Glæder mig til at se. Jeg tror også, det bliver hvidt, Max. Ja, det ser sådan ud. Hold nu op. Wow. Ej, du bliver en helt ny type, Max. Meget lyst, synes jeg. Det er meget lyst. Og så bare vent til det bliver tørt, så bliver det endnu mere lyst. Wow! Ja.
mega godt ud. Wow. Ja. Du er virkelig fin, du er. Wow, Max. Woo. Det ser ganske fint ud faktisk. Jeg har forventet lidt værre. Lad os komme ud og få gjort noget ved det der tøj så. Hov. Nå, Max, nu har du jo fået noget hår, som du ikke plejer at have. Det har jeg i hvert fald aldrig haft for. Så skal vi ikke prøve at finde noget tøj, som du heller ikke plejer at have? Og jeg tænkte også, at vi sådan skal måske finde en halskæde og nej. Sådan noget. Jo, skat. Du skal jo virkelig have en makeover, som man... Halskæde? Ja, du skal være anderledes, end du plejer. Og jeg glæder mig det så... Det synes jeg allerede er nok, da. Jeg glæder mig så meget til at se, hvad Leila hun siger. Jeg havde engang lyst hår før i tiden. Det kunne hun satme ikke lide, da. Sagde hun, det får du aldrig igen. Wow. Synes du ikke, at vi lige skal prøve at se, om vi kan finde en lille halskæde? Halskæde? Det er jo sådan lidt YOLO. YOLO? YOLO. Og det her, det ser fucking sejt. Det ser mega sejt ud. Wow. Jeg ved lige med den halskæde der. Det. Så Max, så blev du sådan lidt mere... Nu har mor valgt en halskæde til mig. Så mangler vi godt at finde nye sko. Det glæder jeg mig til. Lad os finde noget sko til dig. Jeg handler kun sko hver andet år. Så køber jeg et par eller andet. Så det er en stor begivenhed, når jeg skal ud og handle sko. Det er en meget stor begivenhed, skat. Vi skal hjem til min kæreste, fordi hun skal se, hvordan jeg ser ud. Både Leila og Naja har skrevet, ej, prøv lige at se, hvordan hans hår er blevet, hvad farver han fået, og bla bla bla. Men vi har ikke afsluttet noget som helst. Jeg har skrevet til Leila, at jeg har fået grå med pink striber i. Jeg ved ikke helt, om hun tror på den der. Nej, ja, det får vi at se. Men det bliver mega spændende at se deres reaktion. Ja. Jeg synes, at du ser anderledes ud, end da vi kørte. Deropad. Det synes jeg godt nok også, da. Ja, du ser godt ud, Maxe. Hej. Ej, nej. Er I klar til at se, hvor smuk Max er blevet? Nej. Det er bare løgn. Hold da, han har i hvert fald på nye sko, kan jeg se. Ej, det var godt nok. Kom. Er I klar? Ja. Kom, Max. Hold da. Og nye sko, kan jeg se, og nye bukser, og... Ja. Fed trøje og fede bukser. Åh, jeg synes, du ser godt ud. Ja, rigtig fint. Nå, Maxe. Det var min lille overraskelse til dig. Og mor synes jo, du er blevet smuk. Du er egentlig bedre også. Overraskelser. Det er godt, vi har haft en mega, mega god dag, skat. Mm-hmm. Og jeg tror bare, de andres reaktion, jeg tror bare, det er, fordi de lige skal vende sig til det. Så tusind tak for i dag, skat. Og tak for tøjet og hår. Velbekomme. Tak fordi I så med derude. Ha' det rigtig godt. Pas på jer selv. Mm-hmm. Vi ses. Hej hej. Det er blevet en ny dag, og jeg synes simpelthen lige, for at afslutte den her video på en rigtig dejlig måde, så synes jeg altså lige, at jeg vil filme, hvad det var, Leila hun sagde for lidt siden. Leila? Hvad var det, jeg hørte herhen i sofaen? At Max er sørget. Nå, skal vi have den lidt højere, Max? Ja, hørte du, hvad hun sagde? At du kunne høre det, vel? Jeg kunne ikke høre dig. Du ser så sørget, Max. Du ligner Mini. Så faktisk kan du godt lide hans hår nu? Ja. Der skulle bare lige et døgn til. Det var bare, fordi man fik et chok.